Hvorfor vil du gerne være en samurai? Jeg boede i en slem del af byen, der var fyldt med slemme hunde. Alle drillede mig altid. Jeg tænkte, at hvis jeg blev en samurai, så ville det ændre alting. Du har vist brug for en mentor. Men hvor skal jeg finde sådan en? Var engang samurai. Stop! Hold så op! Det er dig! Du skal ikke tro på alt det, du læser. Samurai Hans, du er nødt til at gøre noget! Du er arresteret! Du ville gerne være samurai. Tam så! Jeg må få det her samurai noget til at fungere. Hey, det her er træningsmontagen, er det ikke? Glem ikke at lade den på dine fødder! Vi bliver nødt til at tilintetgøre byen. Samle tropperne! Hvem vidste, at en ond hær kunne spise så mange bønner? I alle små tæppetissers navn foregår der her! Hoder af stål. Det er tid til at få det afgjort. Det her tager nok lidt tid. I biografen den 25. august.